Godmorgen. Ikke? Altså. Jeg vil gerne lige se alle sammen ind i køkkenet her om 2 minutter. Ja, det er ikke jo. Jeg tænker, fuck, hvad har jeg nu lavet godt, for jeg sejler virkelig ondt, altså. Godmorgen. Mega pinligt, jeg står bare og bare patter med en dyne omkring mig. Hvad fast? Ser du sådan noget? Jeg skal lige starte med alle sammen her om 2 minutter herinde i køkkenet. Ja, selvfølgelig. Så jeg tænkte, jeg må have smadret et eller andet. Jeg er lidt nervøs, det skal jeg nok erkende. Jeg vil gerne evaluere første uge sammen med jer. Så, Det her møde tror jeg skal dreje sig om, at jeg måske skal have en skideballe. Personligt så synes jeg jo, at Jeg tænker, at den er ikke god, den her. Det var en fantastisk uge. Og jeg synes, jeg har gjort det rigtig godt. Derfor så holder vi fri der arbejdsmæssigt. Nej, hvor fedt! Det er så fedt, at vi ikke skal arbejde i dag, mand. Tak, tak chef, mand. Og jeg har planlagt en lille tur til jer. Vi skal opleve et sønderjysk ringredning. Jeg går ud fra, at det er noget med nogle homoseksuelle heste, der skal kravle på hinanden eller et eller andet. Martin! Ja? Må jeg gerne lige gå ind og så lige tage en engangsklud? Hvad siger du? Må jeg gerne lige komme ind og tage en engangsklud? Ja. Og vent om, jeg skal nok lade mig kigge væk. Nej, jeg skal nok kigge væk. Jeg skal nok lade være med at kigge væk. Jeg synes, det er super fedt, at alle de andre piger i huset er optaget af Martin har en stor pik. Så du Martin nøgen? Ja, det var det. Du så ham, Martin. Ja. Du så ham med til at barbere sig i røven, sikkert. Ikke? Ja, det er bare er det skabt for at vide og sandt. Malle, kan du nu er enig med mig, at han har en stor pik. Han har en stor pik. Hvis det der det er slap tilstand, ikke? Det er slap, jo. Så er det dybt fucking ulovligt. Jeg, som person selv, skulle aldrig nogensinde have noget med den at gøre. Altså, aldrig. Den er for stor. Det der, det æder med med uhyggeligt. Altså, det er tolken. Der er en grund til, at han er tolken, så det er god stil, det der. Fuck, jeg glæder mig til at komme ud og se, hvad det er for noget, det der. Jeg er bare så bange for, det bare at køre. Hvad skal du have det IQ, der fandme højere? Det er slet ikke mig sådan noget hestepis der, men jeg tager med. Det skal nok blive sjovt at se. Jeg er pisse bange for sådan noget faldskærmudspring og bungee jump og alt sådan noget lort der. Så det skulle jeg ikke i nærheden af. Men der er heldigvis andre, der har større end os end mig. Så tager jeg den. Tag munden. Så tager jeg forholdet. Det er fedt, mand. Mark, han fik jo muligheden for endelig at vise sig som mand, så selvfølgelig springer han der på den der. Tro mig, jeg kommer til at skrige som en lille pige. Har du taget mobilen og sådan noget i lommerne? Skal den bare løse den snor her? Så er det bedst. Ja. Hold nu fast, så du ikke brænger hånden. Hold nu fast. Da jeg bliver fyret af, så kommer jeg til at skrige som en pige på 11. Mark, han lyder ligesom sådan en 3-årig pige, der lyder helt ganske forfærdeligt. Okay. Martin, han er for vild, ikke? Jeg tror, han Martin har prøvet noget af det vildeste sex. Hvad? Jeg tror, Martin har prøvet noget af det vildeste sex. Det er så nasty. Ja, altså beskidt. Haps! Kom her, den dejlige steg. Må du prøve at slutte egentlig, kan du? Nej! Vi lover dig. Du kommer til. Du er lydende lige så meget som os. Valit og Martin, de er simpelthen så trængende. Altså, de har simpelthen brug for at få noget sex snart ellers. Så kan du også andre i huset. Går du med, dreng? Det er ikke sjovt. Prøv at sæt dig. Det er ikke nogen. Vi vil forkæle dig ligesom baby. Det er kærlighed. Martin, han har den største tidsmand, jeg nogensinde har set. Hold nu kæft. Jeg vil ikke sige, at Martin er den flotteste tidsmand. Du har været sammen med Nea, Fælde. Det kan ikke passe. Største. Jeg har sgu aldrig været sammen med Nea. Største. Prøv at se. Nå, hvad er snakket vi her som? Vi snakker om det. Nej, det kommer den ikke. Prøv at hjælpe mig. Vi kan smide os i span. Jesper. Vi kan smide alle sammen. Vi kan gå ned i span. Der er Jesper. Så mange ting, du har. Jeg skal have se mig. Jeg bliver sådan helt rød med mor. Jeg skal fandme have taget trykket nu. Altså, min pik, den er seriøst ved at eksplodere nu. Er du ikke godt tænkt det, når du selv klarer? Jeg gider ikke til at rykke pik, det er jo kedeligt. Jeg gider sgu ikke kaldes for spilperlen. jeg hedder knaldperlen. Ja, og du lever absolut ikke op til dit navn. Ej, men jeg lover her, Chris. Inden det ophold er færdig, der får jeg fjæs. Men du, ja, du får fisk, hvis fuck du er bunden. Det er min. Du må ikke tage den. Ja, du må i hvert fald. Kom nu. Jeg glæder mig så meget til, at jeg skal i byen. Altså, jeg skal have så meget gas i aften. Seriøst, mand. Jeg er så klar på at skabe byen, og jeg får så meget fisk. Jeg kommer til at halte, når jeg kommer hjem. Lad os komme sted. Jeg har ikke noget skortaktik i aften. Jeg skal bare gå all in på alle, altså. Så lidt med gerne. Jeg vil gerne med. Er det jo? Der er fucking ligegyldigt, hvordan det ser ud. Store patter, brunetter. Det er god stil, det der. Også lyshår, jeg er også faktisk ligeglad. Knaldperlen kommer til byen. Jeg tager de flotte piger, Martin kan få de grimme piger.
Ej, jeg kan ikke komme på at tage et tyk pyr. Dem gav mig til sidst. Jeg er helt opkørt. Jeg kilder alle de rige steder. Det er i dag, det sker. Altså, min pik, den er seriøst ved at eksplodere lige nu. Det er den. Min pik, den er ved at fucking... Ja, altså, min pik, den er ved at eksplodere lige. Det er seriøst. Nu er festen for alvor i gang for knaldperlen. Nu skal jeg have noget ordentligt fjams. Det er seriøst. Det kommer lige af lidt slagt der. Det ved godt, det kan ikke holde det. De læber der. Hun er sådan lidt erotisk buttet. Ja, hun er ikke tyk i den forstand. Gode bryster. Sult pæklæber. Flot, rigtig, faktisk rigtig flot ansigt. Langt brun tår. Skal du ikke med? Skal du over pisse? Jeg bliver til at pisse. Jeg er ved at pisse med fucking bukser, man. Og så siger jeg bare til hende, fuck, jeg er liderlig, siger hun. Jeg er også liderlig. Så siger jeg, kom, du skal lige med herovre. Et. Du er lige så sjov. Det er bedre, hvis du kommer holderen. Så jeg kan bedre pisse. Så var hun bare fuldstændig med på den. Hun var all in. Alvorlig. Så sagde jeg, kom, du skal lige med herover. Og så spurgte hun bare, kom ned og sutte min pik. Og det var hun frisk på, så gjorde hun. Nej, men det går sgu da også fint nok, altså noget med det hele, ikke? Okay. Bare gå ned, bare bliv ned. Bliv nu bare ned, jeg kan ikke finde dig. Skal jeg tage ned nu, eller? Du er fucking god. Så er der ikke nogen, der kan se mig, så det fik bare ikke for let. Det fik så meget gas. Det var det samme herovre. Tre andre veninder. Jeg skruer. Jeg får fisse. Jeg sagde knaldperlen. Det er noget, jeg er stolt af. Altså, jeg lever op til mit navn. Det er det vigtigste for mig. Det er så vigtigt, at jeg får sex, altså. Jeg skal tro sig på ingen underbud. Babe. Ja? Jeg er på fisse i nat. Får du fisse? Jeg har fået. Det er løgn. Jeg er knippet. Missionen er fuldført. Hvad siger du? Du har fået fisse, eller har fået ise? Jeg har fået fisse. Det er løgn! Mere end det! Seriøst? Yes, jeg starter lidt blowjob. Are you kidding me? What? Hvad fanden har du knippet? Jeg kan ikke, hvad det hedder. Vel lidt for fisse for første gang. Yes, man! Udover at jeg får fisse, har jeg også fået et blowjob, ikke? Det er løgn. Det er rigtigt. Du var ikke hende, jeg er den store, vel? Hvem? Jo, det var. Hvem? Hvem den store? Det er hende, jeg kender. Er det hende? Ja, det skal vi ikke snakke om. Det er løgn! Jeg kunne lade være. Jeg er så tilfreds lige nu, altså. Det kan ikke blive bedre. Nå, skat. Lad mig ind og sove. Skal vi gå i seng? Ja. Jeg er sæt med træt. Jeg har fået det ud af aftenen, jeg skal. Så lige nu, der skal jeg bare i seng. Og så bare drømme. Så i morgen, så er der mere fisse til mig. Det ved jeg. Det er så dumt, jeg tager hjem fra byen. Og så på grund af en toast. Men min mave, den råber åbenbart højere, end min pik, den gør. Det er så vigtigt, at den første huse får sex, altså. Jeg er pisse stolt af mig selv. Jeg hedder jo Knaldperlen. De andre, de kan bare pakke sammen. De ser ikke bagud. Der står ikke nul til mig. Hey, chef. Godmorgen, Martin. Godmorgen. Er du frisk? Nej, frisk. Det er måske ikke det rigtige ord. Det er stranddag i dag, så jeg får brug for lidt hjælp nede på strandbaren. Ja. Kim, han er efterhånden der, der er alle sammen at kende. Og han ved, hvem der kan sælge. Det er mig. Og jeg kommer ned, altså han har aldrig solgt så meget is, som han kommer til at sælge i dag. Dig og Uber Lidt er klar til at give en hjælpende hånd fra kl. 11.00. Ja, jamen det er fedt. Jeg siger, det er ham sort. Jeg glæder mig helt vildt meget til, at I skal bare på Martin. Mig og Martin, vi svinger så godt sammen, og vi kan så godt sammen, så det bliver en fed, fed dag i dag. Hej du. Ja, hej. Vi skal bare arbejde. Når du lige vågner op, så må du lige komme op og hente mig. Jeg er så fuld lige nu. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg siger. Det kan jeg lige så godt være, at sige. Vi er alle sammen i hemmeligheder. Har du færds? Har du det? Blowjob? Har du fået blowjob? Prøv, hvis jeg får blowjob, så er jeg svæv hen og gulvet i dag. Det kan jeg love dig. Du ser så glad. Jeg er glad. Det er fordi, jeg skal bare arbejde med ham. Så er du da på fisse endnu. Du er heller ikke for fisse. Jeg knippede i går! Men lidt, han lever helt vildt. Ha! Ha! Ah! Er det rigtigt? Det første fyr i huset for fisse. Hold nu op. Det er rigtigt. Han er lige så desperat som mig. Men jeg har ikke tænkt mig at lyve for at redde min egen røv. Men han har ikke knippet overhovedet. Jeg lugte til fingeren. Hvad lidt laver den her på mig? Ved du? Og siger han, det var ikke den. Den her. Så fik jeg en anden. Er det rigtigt? Ja. Yes. Den sorte mand, han har ikke knippet. Altså, det er helt sikkert. Det tror jeg ikke på.
Men så er du pisse frisk i dag jo. Nej. Jeg kan ikke behandle den. Det passer ikke. Er det seriøst? Det er ikke for sjovt, altså. Hvorfor skal du lyve? Nå, men bør, det er da fuck det der. Nej, fordi du er dolken jo. Du er til at lave bedre end jeg gør. Du har knaldperlen. Prøv at høre, hvor hoberende han er blevet. Hvis en smukke, mørke mand har knippe, og jeg ikke har, jamen, det er det eneste, jeg kan tænke på. Det er helt skandaløst. Har du knippe? Ja. Det fucking, det gør det ikke. I retten havde ikke wingman-aftale. Det kan jeg ikke, altså. Jeg må bare ikke have knippe. Jeg bliver så ked af det, sådan at knippe. Det, altså, normalt så kan jeg godt unde mand at få fisse, men lige præcis ham der. Jeg skylder dig stadigvæk. Lad være, ja. Kom nu, hold. Du skylder fucking mig at fisse. Prøv at se, er du engang glad, mand? Så får jeg glad på min vej, ikke? Så kan ja. Du være sur og mukken. Jeg er aldrig sur og mukken. Det er godt. Men lidt, han bliver fuldstændig afhørt, når jeg kommer ned. Jeg skal have nogle detaljer. Jeg skal vide store læb. Jeg skal have det hele. Jeg troede, det var fucking mig, der skulle have fisse først. Er du sur? Jeg er ikke glad i hvert fald.